læreprocesser og evaluering. Opgaven er udarbejdet af Denise, Rasmus, Thomas og Niklas. Temaerne for denne opgave er læreprocesser og evaluering. Emnerne det er boldspil, inden under teamboldkonceptet og dans og udtryk. Opgaven er delt op i 4 punkter. Inden under det første punkt, hvor det er fiktiv undervisningsforløb, er punktet A, som er etablering af forløbet, herunder læreprocesser. B, præcisering af forløbet, det er læringsmålene. Og C, det er evaluering og afslutning af forløbet. D'eren, det er vores egne færdighedsmål, hvoraf det man skal opstille sine egne mål ud fra valg af læreproces og evalueringsform. Etablering af forløbet læreprocesser. Læring i bevægelse, læring om bevægelse og læring gennem bevægelse. Når vi som kommende idrætslærer arbejder med læreprocesser i folkeskolen, skal vi arbejde med idrætsfagets 3 forskellige dimensioner. Læring i bevægelse, læring om bevægelse og læring gennem bevægelse. Derfor har vi i vores udarbejdelse af undervisningsplaner den enkelte lektion tydeliggjort, hvad vi overordnet har valgt at sætte vores fokus særligt på. Med læring i bevægelse mener vi, at eleverne danner kropslige erfaringer, kompetencer og færdigheder inden for f.eks. bold, gymnastik, dans og atletik. Her kan også sociale oplevelser af fællesskabet i idræt indgå. For eksempel skal eleverne forholde sig til fysiske og psykiske reaktioner, samt at muligheden for forandringer kan opstå i f.eks. spilsituationer. Modsat læring i bevægelse handler læring om bevægelse om, at vi skal få eleverne til at være så bevidste og reflektere omkring f.eks. boldspillets fair play. De skal tilegne sig teoretisk indsigt i reglerne for boldspil, kroppens anatomi, viden om kost og motion og disses betydning for den fysiske sundhed. Når vi snakker om læring gennem bevægelse, kan man kort sige, at det handler om, at eleverne oplever læring gennem sociale processer, etablerer en sportsetik samt at have handlekompetence. I Undervisningsministeriets fællesmål kaldes det for idrætsfagets instrumentelle værdi. Derved ligger det op til, at læring gennem idrætsfaget skal give eleverne mulighed for at udvikle deres faglige, sociale, kulturelle og personlige kompetencer. Til slut skal det pointeres, at alle 3 læreprocesser ofte vil indgå i en undervisningssituation. Vi har valgt at lave et undervisningsforløb til en 7. klasse. Alle 3 dimensioner optræder i deres idrætsforløb og undervisningsplan i mindre eller større omfang. Vi har valgt at sætte vores overordnede fokus på læring i bevægelse, med udgangspunkt i fodbold og det at kunne gøre noget værdifuldt med bolden. Her forsøger vi som undervisere at stræbe efter, at eleverne lærer tekniske afleveringer, der forbedrer deres samspilssituationer på banen eller i øvelserne. Undervisningen bliver mest præget af deduktiv undervisningsprincip, i det vi vægter elevernes forbedring i tekniske øvelser. Det har vi valgt, fordi vi ved, at eleverne i en 7. klasse kan mestre præstationsmotorik, altså finere koordination, dog med udfordringer på grund af pubertetsperioden, vækstspurt, og vi er opmærksomme på, at læringspotentialet hænger sammen med kropsudviklingen. Ser vi på de nye forenklede mål inden for faget idræt, så har vi kompetenceområderne, som efter 7. klassetrin gælder alsidig idrætsudøvelse, hvor eleven kan anvende sammensatte bevægelser i udvikling af idrætsaktiviteter. Vi har idrætskultur og relationer, hvor eleven kan analysere idrætskultur, normer, værdier og relationer. Og til sidst har vi krop, træning og trivsel, hvor eleven kan analysere samspil mellem krop, træning og trivsel. Under kompetencemålene for faget idræt efter 7. klassetrin har vi forskellige idrætsområder. Vi har kigget her på boldbasis og boldspil. Under færdighedsmålene skal eleverne ved fase 1 kunne beherske grundlæggende teknikker i boldspil. Under fase 2 skal eleverne kunne anvende regler og taktik i udvikling af boldspil. Ser vi på vidensmålene, skal eleverne ved fase 1 have viden om grundlæggende tekniske elementer i boldspil, hvor de under fase 2 skal have viden om regler og taktiske muligheder i boldspil. Vi har valgt at lave et undervisningsforløb i fodbold. Denne forløb skal omhandle en 7. klasse, som kommer til at have 4 moduler af 2 lektioner ad gangen. Det vil sige, at vores forløb strækker sig over 4 uger. Vores undervisningsforløb kommer til at have fokus på frispark, både med og uden afslutninger, samtidig med at indersideafleveringen også kommer til at være en stor del af indholdsområdet. Hvis vi kigger på vores første modul, starter vi med noget let opvarmning. Eleverne kommer til at have en bold hver, hvor de løber rundt
og ligesom bliver et med bolden. Øvelse 1 kommer til at gå ud på at øve inderside, mens bolden ligger stille. Det gør det 2 og 2 eller 3 og 3, alt efter hvor mange de er. Øvelse 2 er en videreudvikling af øvelse 1. Det går ud på, hvor det skal øve inderside, men mens bolden er i bevægelse. Det vil sige, at man afleverer helst med førstegangsberøringer. Øvelse 3 er en gennemgående øvelse, hvor de skal optage hinanden, og således kan evaluere på deres optagelser senere. Vi slutter af med en evaluering, hvor den er lærerstyret, formativ og i plenum. Her vil vi bruge evalueringsformen kan ikke, således at eleverne kan vise og kan se hinanden, om de kan eller kan ikke lave et indersidespark, eller kan næsten lave et indersidespark. Hvis vi kigger på modul 2, starter vi med en opvarmning, hvor eleverne afleverer med inderside 2 og 2 til hinanden. Dette er en opfølgning på sidste modul, således at man kan øve sig på det foregående modul. Øvelse 1 går ud på at øve frispark, mens bolden ligger stille. Øvelse 2 er, hvor man øver frispark, mens bolden er i bevægelse. Disse 2 øvelser er det samme som i modul 1, bare hvor det er frispark i stedet for inderside. Øvelse 3 skal man optage hinanden, ligesom man skulle i modul 1, således at man har endnu en optagelse af sit spark. Her slutter vi igen af med en lille lærerstyret formativ evaluering i plenum. Hvis vi kigger på modul 3, starter vi med en opvarmning igen. Her dribler de ind imellem hinanden i forskellige øvelser. Det betyder, at hver elev har en bold hver. Først kan man starte med at drible kun med venstre fod, bagefter kun med højre fod. Denne øvelse viser, hvor god man er til at styre bolden og til at kontere bolden. Øvelse 1 handler om, at eleverne går sammen i forskellige grupper på mellem 5 og 6 personer. De skal lave en afleveringsøvelse, hvor de står over for hinanden og laver indersideaflevering til hinanden. A afleverer til B og løber bagefter efter bolden om bag køen, således at man efter at man har afleveret bolden skal løbe. Øvelse 2 handler om at gøre sig spilbar. Eleverne går sammen 3 og 3, hvoraf en af dem skal agere forsvarsspiller. B starter bag forsvarsspilleren og gør sig spilbar, så A kan aflevere til ham. Når de har gjort det et par gange, skiftes det således, at der er en ny forsvarsspiller. Øvelse 3 er et spil 4 mod 4, det såkaldte smørklad. Her gælder det om at holde bolden inden for egne rækker. Man kan starte med at sige, at der er fri berøringer på, så man tager lige så mange berøringer man vil. Alt efter hvor gode de er, kan man sætte berøringer på. Måske maks 3 berøringer. I modul 4 starter man med en stille opvarmning, hvor eleverne skal aflevere 2 og 2 til hinanden. Øvelse 1 går ud på, at de skal opbygge en spilsituation, hvor de så skal afslutte med et skud på mål, dog uden målmand. Øvelse 2 er den samme, som vi kører i modul 1 og modul 2, hvor de skal optage hinanden. Det skal munde ud i øvelse 3, hvor de så skal analysere deres materiale, og på baggrund af dette vurdere deres progression i løbet af hele modulet. Vi slutter af med at evaluere på hele forløbet i plenum med hjælp fra Delphi-metoden, med efterfølgende dialog. Afslutning af forløbet. Evaluering. Hvilken og hvorfor vi netop har valgt denne evalueringsform. Med optagelse vil vi gerne give eleverne en mulighed for at konstatere og vurdere deres egen præstation på baggrund af det videodokumenterede materiale, de har, i forhold til deres udgangspunkt og i forhold til de opstillede færdighedsmål. Når eleven har lavet et mål eller en individrelateret vurdering, er det ideen, at de enten kan lave en individuel opfølgning eller en gruppeopfølgning. Derfor har vi bragt optagelse i spil 3 gange ud af 4 undervisningsgange. Kan næsten er i dette samspil ment som et værktøj til eleven og også som lærer, og her skal elevernes selvreflektion og dialog, også lærer og elev imellem, medvirke til at få en fremadrettet opfølgning i overensstemmelse med elevernes ønsker for deres egen proces, hen mod vores fælles opstillede mål. På den måde kan vi få en proces- og virkningsorienteret evalueringsform. Delphi-metoden har vi valgt som en evalueringsform, og den er ment til hele klassen og til sidst i forløbet,
Blandt andet, her skal de hver især give deres holdning til kende og melde sig enige i de udsagn, der stemmer bedst overens med den enkeltes overbevisning. Til sidst taler vi i plenum om, hvad de kan gøre bedre som undervisere til næste forløb. Målet med de 4 evalueringsmetoder er at få en så kvalitativ fremadrettet undervisning som muligt. Det er vigtigt, når eleverne vurderer deres egen teknik, eller læreren vurderer elevernes teknik, at denne gør det ud fra elevens egne kundskaber, kompetencer og forudsætninger. 2 forskellige mennesker har forskellige habitus, og derved også forskelligt udgangspunkt for at lære den enkelte teknik. Der er 3 faktorer, man skal have for øje som underviser eller elev, når man evaluerer sig selv eller andre. Udøverens forudsætninger, det vil sige den fysiske og den koordinationsmæssigt, samt psykisk og socialt. 2. Idrættens krav og egenart, det vil sige reglementer eller bestemmelser. 3. Ydre miljø, altså personligt udstyr, faciliteter eller f.eks. et underlag. Nu er vi så nået til vores egne færdighedsmål. Her skulle vi opstille mål inden for emnerne boldspil og dans og udtryk, hvor fokus er på valg af læreproces samt dertil hørende evalueringsform. Inden for boldspil har vi valgt fodbold som fokuspunkt. Vi har valgt at have yderligere fokus på frisparket og hvordan det udføres. Vores evalueringsform kommer til at være kan ikke. Hvis vi så kigger på vores læringsmål for den fælles, så har vi valgt, at det ene skulle være, at man skulle kunne tilpasse afleveringen, således at vi får et flow i spillet. Den anden vil så være at få en spilsituation til at fungere optimalt. Den første video her viser en spilsituation, hvor spillet ikke kommer til at fungere optimalt, og dermed ikke kommer et rigtigt flow i afslutningen. Den næste video her viser så et spil, hvor det fungerer optimalt. Forskellen mellem de 2 videoer her, kan man se, at det ene spil sidder afleveringen som det skal, og afslutningen bliver rigtig god, mens det andet går lidt i stå med afleveringerne. Her har vi de individuelle læringsmål. Vi har gjort det sådan, at vi satte målene ud for den enkeltes kompetence og den enkeltes forudsætning. Thomas' læringsmål var at kunne ramme overliggeren 4 ud af 5 gange. Her kan man se en af de gange, hvor han så lykkes med det. Niklas' eget læringsmål var at få kraft i sit skud, uden det dog gik ud over præcisionen af afslutningen. Rasmus' læringsmål var at få kroppen ind over bolden, for så således at få mere præcision i afslutningen. Denises læringsmål var at få en større teknisk færdighed og forståelse og præcision, således den tekniske mangel ikke bliver en hindring i samspillet. Så er vi kommet til dans og udtryk. Her har vi valgt salsa, og vi har bygget det op omkring 2 slags grundtrin. Trinene bliver mere og mere udfordrende. Vores fælles læringsmål er at skabe fælles rytme, danse i takt med partneren, danse synkront og bevare koncentrationen for ikke at falde ud af takt. Vores individuelle læringsmål er for Thomas at få mere rytme i bevægelsen, og for Niklas at udføre rotationen bedre. Rasmus skal have en mere glidende overgang mellem trinene, og Denise skal få mere flydende bevægelser og ikke overdo it. Første video her viser grundtrinene frem og tilbage. Andet klip viser grundtrinene frem og tilbage fra siden til side med musik på.
I tredje klip er vi sammen med en partner og tager trinene side til side og frem og tilbage. I sidste klip der har vi sat alle øvelserne sammen, stadigvæk parvis med rotation som slutøvelse. Til slut vil vi angive vores anvendte litteratur. Vi har brugt Peter Brodersens Effektiv undervisning fra Gyldendals Forlag 2007. Anders Halling, Angreb med henblik på scoring, fodbold for små fødder, Duo er på APS 1984. Anders Halling, Bolden i spil, teambold i teori og praksis, boldspil i skole og på uddannelser, Syddansk Universitetsforlag 2005. Kalle Hauge, Spil fodbolden hen til mig, tidsskrift nummer 3, september 2005. Hans Christian Nielsen og Per Andersen, Sansemotorisk udvikling, Idrættens ABC 1, Forlaget Djurs 2005. Eva og Jørgen, Helge Wulff, Idrættens træningslærer, Koordination og tekniktræning 2002. Anvendte websider af www.evaluering.uvm.dk og www.uvm.dk/uddannelser/folkeskolen/fællesmål. Tak fordi du lyttede med for denne gang.